Og så har jeg fået besøg her i Diablo-studiet. Det har jeg af journalist og forfatter Anders Langballe, som er ude med bogen Forfra. 10 år på toppen, to blodpropper og et nyt liv. Velkommen til, Anders. Tak skal du have. Tak. Og Anders, du er jo faktisk på sådan en lille, en lille bogtune, kan man jo næsten kalde det, her en, en lille måneds tid efter, at bogen den udkom. Ja. Du, du kommer lige fra Borg-ID nede i, i Svendborg. Ja. Lad mig starte dernede. Hvordan gik det egentlig dernede? Jamen, det gik fint. Det var, øh, vi talte om, om bogen og flere af, af, af dem, der var i butikken, de havde læst bogen, og, og det fik vi gode snakker om. Øh, så, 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 så det er jo skønt, øh, at, at de steder, jeg kommer frem øh, i formiddag, var jeg i Odense, og, og nu skal jeg til, til. Nu har jeg været i Svendborg i dag, så skal jeg, eller for et øjeblik siden, og så skal jeg videre til Forborg og til Assens, øh, og, og møde nogle mennesker, forhåbentlig, øh, som som måske har læst bogen, eller gerne vil læse den. Og, og, og det er jo det, der er så fantastisk, at, at al den respons, jeg har fået på bogen, det har været, øh, der er noget, vi kan lære. Øh, jeg køber den til min kone, eller til min bror, eller min far, fordi han havde en blodprop, eller, eller har døjet med stress. eller øh, og så, og det, så der er mange vinkler i, øh, i bogen, og det synes jeg, jeg mærker de steder, jeg kommer frem, også, også her i Svendborg. Men, men, men netop det her med, at du kan komme ud, og så den modtagelse, bogen jo også har fået, det er vel noget, der også glæder dig ekstra meget, fordi det er vel også netop derfor, du har skrevet den her bog? Ja, øh, det har været svært at lave sådan en bog, fordi den handler om, om mig selv, øh, men også det miljø, jeg har været en del af, altså politik og journalistik øh, på højt niveau, øh, hvor der er utrolig meget stress, og utrolig meget alt skal gå hurtigt. Øh, jeg har jo selv været politisk redaktør i 8 år på, på TV2, hvor vi har news, som, som handler om, at det faktisk ikke kan gå hurtigt nok. Øh, først 24 timer i døgnet er, er slogan på news, for eksempel. Øh, så meget politik er der ikke nødvendigvis i Danmark, at man kan fylde øh, sendefladen med nyheder hele tiden. Øh, og derfor har jeg jo også som politisk redaktør øh, skabt nogle historier indimellem, fordi fordi vi skulle have noget at, at fylde i, uh, i fælde ved sendefladen. Uh, og det tror jeg ikke nødvendigvis er sundt, hverken for lytterne, seerne, uh, men heller ikke dem, der laver det. Uh, jeg tror, vi skal lære at gå lidt mere i dybden, uh, tale om øer for eksempel, uh, en, en, en kun at lave de der chubang nyheder som, som vi har lavet rigtig meget af, mens, mens jeg var. Øh, journalist øh, på TV2. Og nu siger du også selvfølgelig, at det, det er en bog, der handler om dit liv, altså vejen til toppen netop som, som redaktør på, øh, politisk øh, redaktør på TV2, og selvfølgelig også de to blodpropper, hvor du så blev ramt af tilbage i 18, og så det nye liv, du har startet efterfølgende, mm. vejen tilbage øh, til, til en normal hverdag igen jo. Ja. Men, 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 Jeg tænker nemlig også, altså du, du lægger jo ikke fingrene imellem i bogen, altså du bebrejder både dig selv, men også den her arbejdskultur, der er, øh, ja, du tager så udgangspunkt i TV2, mm. men jeg tænker, det er jo ikke. Det eneste sted, at der måske er den her arbejdskultur, men det skal gå hurtigt, fordi vi hører jo hele tiden samfundet grad Det er det anstrengende hver dag. Ja, ja, og og jeg ved ikke rigtig hvem hvor, hvor er det egentlig ansvaret er placeret, fordi det enkelte menneske øh, i hvert fald på de arbejdspladser, jeg har været, øh, der der pisker den enkelte sig selv, fordi man skal leve op til en eller anden kultur, som på mit tilfælde var på TV2, altså, som man holder hinanden op, og det, det er sådan en spiral, der kun går op, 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 og, og man glemmer både arbejdsgiverne, men også menneskene, at øh, og, og tænke sig om og, og trække vejret og reflektere. Og jeg tror ikke, jeg tror sådan set, at vi for eksempel på News kunne lave væsentligt bedre fjernsyn hvis vi af og til stoppede lidt op og reflekterede. Øh, og, og, og det er jo det, jeg har brugt den her bog til at tænke over. Hvad fanden har du egentlig budt dig selv, men også dine seere indimellem, ind, ind fordi det skulle gå så hurtigt. Øh, og, og, og det er jo været formålet med den her bog, altså det er noget terapi, kan du sige, for mig selv, øh, at, at, at få folk til, og mig selv, til at stå op og tænke, hvad er det, der sker her ikke? Og bogen har heldigvis givet en hel masse refleksion, Også på de store medier. Jeg så, at Jyllandsposten for eksempel, de havde lavet en ny struktur på Christiansborg redaktionen, altså på Jyllandsposten, fordi den måde jeg havde fungeret som politisk redaktør hvor jeg både var chef for en hel masse mennesker, jeg var en del af ledelsen, men jeg var også den, der skulle tale med kilder, jeg skulle udlægge øh, teksten øh, på fjernsyn, at det giver simpelthen ikke mening, fordi der skal være nogen, der er ledere, der skal være nogen, der er journalister, øh, og hvis du skal være alt på én gang på et stort medie, som TV2 og, og Jyllandsposten for eksempel, så er der altså en risiko for, at, at det ender galt, og det gjorde det jo for mig, altså jeg var tæt på at miste livet, Øh, og, og hvis, ikke, hvis ikke jeg var kørt ind i den der mur, jeg kørte ind i i form af en blodprop, øh, jeg så ved sgu ikke, hvad der var sket. Altså, fordi blodproppen gav jo mig mulighed for at begynde forfra, tænke over tingene, tænke over livet, at der skal være meget mere end arbejde i dit liv. Øh, og det har jeg så brugt to og et halvt år på siden blodproppen... Og det er så endt med den her bog, som jeg tror kan give en hel masse både til journalister, men også til mennesker, der er alle mulige andre steder i livet, på alle mulige andre arbejdspladser. Fordi det der med præstation og stress og en, en lidt tosset arbejdskultur, den tror jeg sådan set ikke kun er hos journalister og store medier. Jeg tror sådan set, den kan findes på rigtig, rigtig mange arbejdspladser langt væk fra min verden, altså politikker og journalistik. Netop, altså, jeg tror netop også, at altså, den, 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 kan, bruges, ikke kun inden for journalistikens verden, men altså, som du siger, altså også i mange andre erhverv. Var, var, det, var, det, var, det, rimelig hurtigt, du kom på den her idé, altså, efter du ligesom kom ovenpå igen at, at, at skrive den her bog, eller har den været undervejs længe? Eller hvad Jamen, den, har været, den har været med undervejs i to og et halvt år. Jeg var, altså, da jeg lå på, øh, på i sundhedssystemet, Bare nogle uger efter øh, blodproppen, og hverken kunne læse eller skrive eller tale øh, der begyndte der sådan at komme nogle idéer om, at, at det var tosset, hvad jeg havde været igennem. Jeg havde også en fornemmelse af, at, at jeg simpelthen var blevet rigtig, rigtig dårligt behandlet af TV2, da jeg blev syg. Altså jeg var på toppen, og jeg kunne gå på vandet, da jeg var politisk redaktør, og var sådan en, man satsede på på tv2, og så blev jeg syg, fik en blodprop, og så skulle jeg ligesom gemmes væk. Det opdagede jeg og mine omgivelser jo ret hurtigt, at tv2 ikke rigtig ville kendes ved mig, og det var bedst, hvis det bare gik væk, og vi ikke kunne tale om det. Og der var jeg. Der begyndte jeg sådan at blive, blive frustreret. Jeg, jeg blev også lidt bitter over den behandling, jeg havde fået, fordi man kunne løfte mig op. Men, men, selvom jeg havde givet hele mit liv på min arbejdsplads, så var der den der fornemmelse af, at nu skulle du helst bare forsvinde, og vi kunne ikke tale om det. Så det var sådan den første bølge, hvor jeg begyndte at tænke, og der kunne jeg hverken skrive ned eller, eller sådan noget, så det var helt gak, gak Men der begyndte jeg jo at overveje, at jeg skulle skrive en bog om det der. Og lægerne sagde på det tidspunkt, jamen du får måske aldrig dit sprog igen, og du kommer ikke. Altså, så det var jo, det var tosset. Og det har jeg så gået og bearbejdet, øh, og så endte det så med en bog, og det har været en, en bog, der har været undervejs to og et halvt år, som sagt, men også en bog, som jeg har været ved at opgive adskillige gange, gang, fordi, fordi at skrive en bog om sig selv, og på det her tidspunkt, hvor, hvor du faktisk skal, skal forsøge at genvinde dit sprog, øh, komme op på benene og sådan noget, øh, der har det jo været. Men, men nu lykkedes det, og jeg har det også, jeg har det også sådan, da det så viste sig, at nu kom der en bog ud af det. Jeg skriver den sammen med en, en journalistkollega, øh, som vi har arbejdet tæt sammen om bogen. Altså til sidst var det jo også sådan, at, at, at nu skulle den bog bare ud, fordi den var nødvendig. Fordi jeg, jeg synes, jeg har en hel masse på hjerte, men for mig personligt var det også vigtigt at få bearbejdet det her. Og så kan du jo sige, at den her bog, udover at den forhåbentlig tjener en hel masse for formål, som ikke handler om mig, så giver den også et forløb med terapi hos mig, fordi jeg har skulle bearbe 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 bearbejde øh, de oplevelser, jeg har haft efter blodproppen, men jo også i mange, mange år op til blodproppen, hvor tempoet, øh, stressen øh, blev skruet op, og jeg ikke kunne til sidst øh, bunde i det, men, men blev ved med at kæmpe videre, fordi det skulle fandme ikke hede sig, at jeg ikke kunne, øh, kunne stå øh, distancen Øh, og det tror jeg sådan set et eller andet sted, så har det der projekt været nødvendigt. Altså, jeg havde ikke fået mit sprog igen. Hvis jeg ikke havde haft noget, jeg kunne engagere mig i, øh, så har jeg haft god hjælp øh, både fra, fra det offentlige system, som har sagt, det var en god idé, skriv nogle tanker ned. Måske kan det blive til en en bog. Øh, og, og det jeg har, skulle være hjælpe, jeg har skulle have hjælp til, det var jo både at holde mig i gang, bruge min hjerne til at tænke en bog, men uden at jeg blev så presset af det, at jeg fik nye tilbagefald. Fordi hvis du har en skade i hjernen, som jeg har, så er det vigtigt, at du presser sig selv, men du må aldrig presse dig selv så meget, at det går tilbage. Og det er jo en balancegang, og det er dybt individuelt, fra menneske til menneske, hvor meget man kan holde til. Og der har jeg heldigvis haft god hjælp til at kontrollere mig selv, men også pæse mig frem, så, det bliver en, så der bliver en bog ud af det. Og det er, jo, det er jo det der så, det er derfor jeg der er en bog og det, det er jeg sådan set ret stolt over. Ja, fordi Anders, hvor står du egentlig her? Hvor står du hen i dag? Altså her to og et halvt år efter du blev ramt af den her blodprop. Hvordan hvordan har du det egentlig i dag? Jamen jeg har det jeg har det godt. De seneste to og et halvt år har været været vilde. Med op og nedture. Øh, nogle gange har jeg følt, at jeg kunne gå på vandet, når jeg havde en succesoplevelse tre timer efter, så har jeg været nede i det dybeste hul. Øh, og det hænger jo også sammen med, at min hjerne er blevet påvirket øh, på grund af, af blodproppen. Øh, så, så det står. Det, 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 det går godt, øh, som vi lige talte om før, vi gik i studiet. Der var jeg til til havefest, øh, forleden aften, øh, fyldt med mennesker, øh, god stemning, øh, solskin og fadhul. Øh, og det har jeg virkelig savnet. Da Corona ramte Danmark, der var min blodprop øh, godt et års og øh, går over gammel. Ikke? Det var der i min genoptræning, at jeg skulle til at have en, en ny start, en ny begynd forfra, fordi jeg skulle ud og møde, møde mennesker, jeg skulle ud og lære at begå mig i sådan en social sammenhæng og sådan noget, og så lukker landet fuldstændig ned. Øh, og derfor synes jeg, på en eller anden måde har jeg været dobbelt ramt, ramt af, af, af først blodprop, og da jeg skulle til at gå selv, ja, så lukker samfundet ned, ikke? Og derfor var den der fødselsdag forleden på en eller anden måde også bare sådan en ny øh, start øh, og begynde forfra og stå der med en hel masse mennesker, som hvor mange af dem kender man, om, og jeg ja, faktisk kunne fungere, øh, og vi havde det skide sjovt. Øh, og, og der håber jeg, at det er der, jeg også står, at vi står foran en genåbning øh, og en sommer øh, med, med noget, der fungerer. Øh, for det, det har. Det er, jo, det er jo det jeg skal i gang med nu, ikke? Og, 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 og derfor er det også fedt, at bogen her har fået den modtagelse, som den har, fordi fordi jeg tror, at rigtig mange mennesker også efter de tanker, som coronatiden har sat i gang i hovedet på mennesker, der er også noget man kan bruge den her bog til, fordi er det rigtigt. Og er det fornuftigt, at vi har indrettet, indrettet samfundet og, og vores liv på den måde, som alt for mange har gjort? Øh, der tror jeg faktisk også, at, at sådan en genåbning som den, vi skal i gang med nu efter corona, der er også nogle refleksioner i den sammenhæng, som folk kan, kan tage ud af, af bogen, håber jeg. Det håber, og det tror jeg virkelig også på, Anders. Så det er jo en bog, man kan købe. Den hedder Forfra. Den hedder, 10 år, eller den hedder Forfra. 10 år på toppen. To blodpropper og et nyt liv. Den kan blandt andet købes ned i Bog i dag i Svendborg, i Forborg. Ja, alle de sydfynske forhandlere. Anders, jeg vil sige mange tak, for at du lagde vejen forbi. Og så må du have ja, rigtig meget. Fortsæt held og lykke med, med bogen på din videre tur rundt. Og, og, ja, tak, for at du lagde vejen forbi. Tusind tak, fordi jeg måtte. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo. Diablo.